Hej YouTube og velkommen til gameplay. Og det er Smiley. Det er Smiley, min nabo, det er da. Du er sulten. Jeg er her. Du er sulten? Ja. Prøv at spise den her. Nom. Au! Fuck you! Hey, man! Ja, men jeg skal op og dræbe høns, så vi kan få nogle fjer. Fuck, hvor susen ind i mørk. Jeg skal lige skrue lidt op for Miss Brit. Nå, hvad skal vi lave i den her episode, hva'? Vi skal mine. Skal vi mine? Hvor spændende. Det lyder faktisk ret spændende. Men i hvert fald udforske mine. ja, vi skal bare mine. Jo, ønsker hvis ikke købe mig så godt, det jeg har lortet til. Så jeg overvejer at købe nyt. Men I kan godt høre mig, ikke? Jo. Bukker ikke dit headset, det gør jeg. Dit headset bukker ikke, det gør mit. Bukker det ikke. Shit. Fucking fugl larmer, mand. Nu kan fugl. Nå, okay. Hvad synes I, vi skal lave i det? Jo, jeg var der mod den i mig. Men jeg sakker sukker lige ud over kanten her. Det har ikke en skide mad til dag. Jeg ved ikke, hvad sker der for det? Jeg håber, jeg får bare noget læbe. Jeg håber bare, jeg læbe med det. Lol, jeg fik valgt lidt noget vand, så tror jeg, det går det. Okay, hvor er der hjernen? Jeg drukner! Jeg griber, hvordan går det? Nej, hva'? Går det godt, griber? Går det godt, jeg tror, det går. Lol, gjorde det med alle dine tools i? Nej, jeg havde ikke nogen tools på. Nej. Lol, det creeper! No! Ja. Hvor er du henne? Nede i det døde mine. Jeg er lige bag med dig. Oh my god. Zombie, gå væk. Jeg vil have noget jern. Det vil jeg ikke. Det vil jeg. Gå væk, mand. Er du helt fra den, mand? Altså, jeg fandt på sådan kort her, imens jeg ikke har med at arbejde. Det er så hak i dag. Du er fandme jeg vil bare holde det for dig. Nej, nu. Hvad der? Hvad er der hernede? Creepers! Der er en zombie. Nej. Jeg kan ikke så skide. Jeg kan bare til dit navn, det er bare det, jeg går efter. Hvor er vi henne, Topcat? Hvor gik du hen? Topcat? Så skal man hunge. Skider jeg ikke med hernede. Jeg har lige suget netter, mand. Vel? Nej, hvad har jeg? Jeg kan vise YouTube lidt nu. Vis med et eller andet. Det skal ikke YouTube skal ikke kede sig, vel? Okay. Du er helt fra den nu. Ej, ja. Har vi noget gunpowder? Hvad? Har vi ikke noget gunpowder? Skal vi ikke prøve med TNT? Jeg gør her ikke. Gør her ikke. Og så er det på din egen server. Ej, det er noget. Det siger vi til nogen. Jeg kan ikke se en skid, mand. Hvad gør der står over hele min skærm. Ej, vi skal lave et eller andet, så de keder sig. What the fuck? Hvad fanden er what the fuck? Det er, at jeg faldt ned. What the fuck? For et sted. Ikke sådan. Oh my god, jeg er Iron Man. Eller mere i hvert fald. Ja, det er der ikke engang. Nej, hvad er det heldigt? Det er jo sgu da bare så fornemt. Jeg kan ikke sprinte mere. Og jeg er fuld mad. Du løb det ikke en lort. Au. Ui, hvad er det? Jeg ved det faktisk. Hvad er det? Jeg kan høre noget slemt. Der kaldes en edderkop. Du skal ikke til pisse mig, nej. Det er amplifier, Dybet havn laver vi en kravl. Hvad fuck? Og alle må bare sige hej. Ja, skal vi lave et hus, eller hvad skal vi? Ja, lad os gå gang med det. Skaffe cobblestone. Cobblestone?
Vil du ikke hælde ud af træ? Jo, men også... Det skal også være. En kop er sådan grimt. Vi kan godt få fat i fencing. Ja. Så jeg går lige sådan og kigger. Kan du, hvad laver du lige nu? Ja, der er en zombie. Gå væk med dig, du. Du er en freaking! Det er dig. Du skal fandme ikke lave sådan noget sjov der. Det er fandme ikke sjov. Du skal ikke lave en let's play slut nu. Jeg synes heller ikke, jeg kommer bare til at gøre mig FB. Det er fandme puha. Ja, jeg går ud og skaffe noget træner ind. Det var jeg også. Nej, gud, det gør jeg ikke. Nu døde jeg, Mikkel. Kæft. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om. Ej, det vil jeg hellere. Hvorfor har jeg ikke økse? Det har jeg. Jeg vil have det hele. Ej, topkat, du er sød. Jeg låner lidt økse med. Det er fucking så varmt, du skulle komme her. Jeg har hentet den. Au, au! Hjælp mig, hjælp mig! Og der er en kiste. Au. Ej, for helvede. Jeg brændte i laveren, nej. Jeg skaber lige træ der, så render du bare rundt og sådan. Det fjoller, ikke? Fjoller. Jeg fandt en chest. Og ved du hvad der er chesten? Nej. Det ved jeg så egentlig. Der er 4 redstone, der er 2 brød, og ved du hvad der også er? Lapis lazuli. Lapis! Guldbar. Hvad siger du så? Guldbar. Det må lige en chest der. Jeg må fandme få det. Walking through. I need some torches. Okay, jeg vil altså udforske noget mere, end man har dødt målene. Ja, jeg der laver fucking evne smart, og det er skabel. Oh shit. No. Det er cover, ja. Ja, jeg går gammel. Okay. Er det ikke fedt at byde? Nej, egentlig ikke. Ja. Så må du Det er svært, jeg er i gang med mine. ved du hvad, jeg har set, vi bor fandme nede i vores borte. Nej. Fordi det er kødebogen godt. Derfor. Nej, vi flytter. I morgen tidlig flytter vi. I morgen tidlig i Minecraft-verden. Ja. Så fandme en chest her. Ved du hvad der er i den? Nej. Der er 4 iron. 7 melonfrø, 1 brød, 5 redstone og Okay, kom så op. Vi skal sove. 3 guld igen. Ja, vi skal til park. Vi skal til stedet. Skal vi pakke allerede? Ja. Når jeg tager træet og maden, den er jeg gået i gang med at pakke sammen. Og græs. Så tager jeg det her iron, og så skal vi nat. Ja, vi tager bare lige på min inventory. Bare fyld din inventory i testen. Det er allerede næsten fyldt. Så skal du tage 3 ting. Det skal alt, du skal. Og 4 til 3 testes. Nå, kom op i seng. I seng? Ja. Lol, er det dag ved dig? Ja. Har du også været sove? Nej. Sikkert bare fordi du er owner. Ja, så tag lige dine ting. Okay, så jeg har lige ovnen og alt det. Jeg tager kul, og så jern, det har taget, så har du lige ovnen og det. Jamen, jeg behøver ikke engang at tage de der ting ind i den. Hvis du vidste de. Ja. Nå, vi flytter nu. Jeg tager lige sengene. Nej, dem skal du tage, for jeg har ikke plads til dem. Ja, jeg har lidt plads endnu, så lad os lige tage torches. Nej, gå nu bare ud og... Ej, vores seng er vigtigere. De ligger inde i det rum her. Jeg ved ikke, hvor sengen er. De ligger herinde. Vi skal have nogle Ja, det kan jeg. Hvor der er mange. Der kom så afsted. Jeg har bare en bold, har du det? Altså, sådan i virkeligheden. Ja, det har jeg faktisk. Okay. Jeg kan sagtens få til nu. Jeg spiller med dem, selvom jeg er indenfor. Nej, hvor fedt, hva'?
Nå, kom med mig så. Man. Den her vej. Vi flytter den her vej. Langsomt med skylder. Kæft, man. Ikke helt den vej. Hej, Top Cat. Hej, Top Cat. Hej, hvor dejligt. Ja, vi tør altså rigtig godt. Også den her. Og den her. Og den her. Ja. Jeg kan ikke bære mere nu, mand. Ej, det er fedt. Så er du kommet og hente dem. Jamen, jeg gider ikke heller. Det er dårligt. Nå, okay, så stopper jeg det sgu også. For helvede, Top Cat. Gå lige lidt ind til siden deroppe. Hvorfor? Fordi jeg tape her til dig. Nej. Så. Afsted. Vi må ikke spille tiden. Herovre, jeg har sådan et sted, der skal bo. Kom, kom, kom. Jeg drukner! En kat kan ikke svømme, så det er klart. Hvor fuck er du henne? Se det jo lidt lidt. Jeg er bare i gang med at flytte, ikke? Jeg flytter. I found you. Gjorde du? I did. You're out in the wood. Nej, Top Cat fanger mig. Nej, altså, bare I killed you with my bow. Åh, det gør det fandme ikke. Så bander jeg. Det kan jeg heller ikke, det er PvP. Nå ja, så er det. Jeg tænkte lige, nej, nu skulle Top Cat mig ihjel. Men her skal vi bo. En ko og en so og en flæskesteg skal vi. Det der er fucking også en grotte. Nej, det er ej. Hvis du kommer op og kigger ind i den, så kom lige. Jeg ved godt, der er hul i gaben. I wanna live up here. Oh my god, sådan vippet. Oh my god. What the fuck? Hey, hvad fanden laver du, mand? Kig lige på det her. Hey, jeg har set det. Ja, vi har fået... Så prøv at kigge herop, mand. Oh, bitch, motherfucker. Au. Okay, kom lige herop. Hey, Bjørn. Jeg er her, prøv at kigge herop, og så... Okay. Men prøv at se her. Prøv at følge med mig. Jeg synes, det var spændende for mig dig. Ja, skal jeg følge med, for jeg æder brød lige nu. Ja. Det er meget vigtigt for dig med. Fucking lækker. Ja, lige glad. Nå, er du lækkerglad? Ja, jeg skal lave det glad. Er du lækkerglad? Mamma, den. Hvad laver du, mand? Din lille ko. Din lille ko. Jamen, kan du ikke se det for dig og lave et hus hernede? Kom. Nej, det kan jeg ikke. Kom med. Ja, det er så. Ja, jeg er med. Jeg er lidt bedre. Hallo. Nå. Kan du ikke se det for dig og lave et hus her? Du er lige her midt i. Og så ud til... I vandet? Ja, ud. I vandet? Ja, i vandet. Nej, ikke i vandet, mand. Det er så klamt. Hvad fanden skal vi så lave det? Har du Her. noget i det? Okay, lækker. Så, lækker ikke mere. At lægge. Jeg er lækker. I går lægge ved Er jer. der hernede? Jeg lægger fuck mig. Nej. Hej, Top Cat. Det her, det skal være vores mine. Ja. Oh, wow, what you doing? Doing. Er det her, vi bygger vores mine? Okay. Tester, sæt dem. Right here, right here, right here. Ja, så sætter de testes. De ting. Så sætter de testes for helvede. Ja, jeg skal lige have ekstra ting, ikke? Det kommer, det er sådan der her. Så bygger vi chester for... What the fuck? Kan du lige sætte test til? Jeg har ikke flere chester. Jeg tror ikke, det Hvor sover? Okay. I helvede. Okay. Jeg begynder at lave os mine. Den er vel allerede lavet. Jeg begynder at lave trappe dernede. Så for fanden noget cobblestone. Jeg hakker noget lige nu, men okay. Det ved vi vel ikke, hvad er. Giv mig action! Det er også nice, der Okay, det er fandme vildt. Giv mig action! Så går jeg ud og hugger nogle træer. Op i chest. Hallo.
Hvad skal vi sige? Hvad skal vi sige? Det ved jeg sgu ikke. Au! Ej, jeg faldt ned. Det er svært. Mangler lidt mere koldstone, så har vi lavet trappe ned. Ja, vi kan sige, at i dag så er det tirsdag. Fuck, det er spændende at vide, hva'? Ja. Og i morgen er det onsdag. Wow. Mm. Ej, jeg tror lige hellere, at vi stopper videoen. Og på fredag er det Kameldag. Farvel YouTube. Ja. Wow. Mikkel siger hej hej. Goodbye. Fuck, jeg lækker.